Jamen, jeg har jo haft gråkager med til den her byggeproces omkring den her tvillingstald. Og jeg valgte gråkager, fordi at, jeg synes, at de har vist, at de kan lave de staldanlæg, som jeg tror, der er fremtidsrettet. Den tvillingstallen har jeg valgt simpelthen fordi, på grund af den rationelle arbejdsgang. Altså, at vi får en meget kort arbejdsgang fra... Og den, på den måde kunne håndtere mange dyr. Og så da jeg også skulle have luftrenser ind i det her ansøgningsskema, så var det oplagt med tvillingstallen, hvor jeg kan samle rensning af luft midt i stallen. Så det er en af bevæggrundene. Og så synes jeg, at Gråkær har vist de senere år, at de har leveret et godt slutmateriale, et færdigt produkt, som står pænt og ser anstændigt ud, når man er færdig med en proces, og jeg synes ikke, der har været fejl og mangler i det, vi har lavet, og det slutproduktet er jeg rigtig, rigtig stolt af, og rigtig, synes jeg, det er rigtig fint. Selvfølgelig er der knups og krumspring undervejs, men jeg synes også, at i den samlede helhed, så viser de, hvor de har deres kompetencer henne som byggefirma. Så jeg kan kun anbefale Gråkær som bygherre. Hallo, tak for det. Ja, det er helt sikkert. Har du fået pølser og sodavand? Kom lige op. Ja, der er masser af pølser og sodavand.